Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inde fra Cassiopeia. Jeg har en lille plan for i dag faktisk, og ja, jeg har lagt den rigtig fint. Den er lige bag mig, men inden vi går derned, så synes jeg lige, at jeg vil vise den her væg her, som vi fik lavet i sidste episode, fordi der kommer nogle navne op, som jeg lige hurtigt vil gå over og lige fortælle lidt om den, fordi der er nogen, som der lige skal have lidt forklaring. Lad os starte med den første, det er Joachim S.N. Den kommer desværre ikke til at være på. Jeg ville dog lige vise, at den var blevet skrevet til jer, der ser med. Men den kommer ikke til at være på, fordi Joachim S.N., det er min papfætters in-game-navn. Så det er... den tror jeg ikke er så god at kalde en gris. Det vil være lidt sært i hvert fald. Samrita, det er en anden YouTuber. Jeg ved ikke, hvorfor den skulle hedde Samrita, men det kan vi da godt. Vi har Øffe, det synes jeg er et meget godt navn. Vi har Rufus, Grisepigen, Poopers, tror jeg. Poopers eller Poppers, jeg ved det ikke. Victor, vi har Bob, vi har Poppy, Gurle Gris og Cassiopeia. Og så har vi nogen til æselen, det dovne dyr og Magnus. Så det er dem, vi har. Men inden jeg giver dem navne, jeg regner med at give dem navne i, altså til aller sidste episoden, fordi vi har kun 6 nametags, så vi skal lige have 2 mere, inden vi går ned og giver dem navne, fordi vi har nemlig 8 dyr. Så yes. Men vi går ned her, fordi der har jeg nemlig lavet noget. Jeg ved ikke, om I så det, men den går videre ned her. Hvis I kan se. Bum, bum. Der er et rum hernede. Hvad kan det være? Det er simpelthen et nyt testroom. Yes, I hørte rigtigt. Vi skal ikke have det her mærkelige testroom deroppe mere. Jeg har tænkt mig at lave et kæmpe testroom hernede. Og I spørger måske, hvorfor vil du dog gøre det? Og der har jeg den grund, at jeg synes virkelig, at det her testroom heroppe... Nu må vi se, om vi ikke bugger. Det gjorde vi ikke. Men det testroom her, jeg synes bare ikke rigtigt, det passer ind. Fordi det er sådan... Jeg ved det ikke. Det passer bare ikke rigtigt ind. Det ser lidt sært ud. Det er mærkeligt svævende. Det er de her øer godt nok også. Men de ser lidt mere naturlige ud stadigvæk. Det her testroom her, det ser bare sådan lidt sært ud, synes jeg. Så der vil jeg gerne have lavet et testroom nede under jorden. Og en plan, som jeg har lavet, det er faktisk, at jeg har tænkt mig, at... Nu kan vi se her. Jeg har tænkt mig, i stedet for at lave kister og sådan noget, så har jeg tænkt mig at lave sådan, så der er... hvad er det, de hedder? Dispensers hedder de. Så der er dispensers, som i stedet for et kister, fordi... Jeg ved godt, der er måske mindre plads inde i dispensers. Ja, det er sandt. Men de lægger til gengæld slet ikke. Altså, hvis jeg skal have rigtig, rigtig meget storage, så tror jeg ikke, at min lille sølle bærbar, den kan klare, at der står 200 kister. Så jeg vil gerne have lavet, sådan så, at vi i stedet for har to, altså i stedet for at have 200 kister, så har vi måske... Jeg ved det ikke, lidt flere dispensers, sådan så at, ja, det ikke lækker overhovedet, og det er bare smooth at løbe rundt ind i mit testroom. Fordi med min bærbar, så bliver det hurtigt et problem med lag, og det må jeg forholde mig til desværre. Så sådan er det. Men jeg har i hvert fald fået lavet det her lille rum her, siden sidst, og jeg tror måske, det skal være lidt større. Det må vi se på. Men det er i hvert fald et projekt for denne episode. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at flytte alle mine ting ned i den her episode, men jeg ved i hvert fald, at jeg kommer til at designe lidt af det. Fordi jeg har nemlig en plan med designet. Uden at afsløre for meget, så har jeg fået lidt inspiration fra... jeg tror, de fleste af jer kender ham. Mumbo Jumbo. Giver det en lille klokke til at ringe ind i jeres hoveder? Det tror jeg måske, det gør for mange af jer. Men Mumbo Jumbo, han har lavet en... jeg ved ikke, når den her video den kommer ud, så er det nok ikke hans seneste Hermitcraft episode. Men i en af hans Hermitcraft episoder her for nylig, der har han lavet noget pixel art af nogle dyr et eller andet sted i et rum. Og der fik jeg lidt inspiration til måske at lave et pixel art af mit eget hoved. Så det er med vilje, at den er lidt høj det her. Det er simpelthen fordi den er 8 høj. 4, 5, 6, 7, eller noget. Den er faktisk 9 høj, fordi at jeg vil lave den sådan så... Er det 9 eller 8? Det kan jeg ikke huske. Jeg har i hvert fald lavet den lidt højere, sådan så der er plads af at bygge på. Men det er i hvert fald det, jeg har tænkt mig at lave. Et lille pixelart af mit eget hoved på den her væg. Så man kommer ned her.
ser Chest, eller ikke Chest, det er så Dispensers til højre og venstre, og så ser pixelart af mit hoved, og så noget flot designværk herinde, og så måske lave sådan, så at man kan gå videre ind igennem en dør, altså igennem mit hoved, sådan, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, en eller anden redstone dør, som er lidt skjult på en eller anden måde, men man skal trykke på et hemmeligt håndtag for at komme derind. Det synes jeg kunne være ret fedt, så oh shit. Yep. Sådan. Men det tror jeg i hvert fald kunne være et meget, meget fedt projekt. Så det er det, som jeg har tænkt mig i den her episode. Og uden at snakke for meget, så tænker jeg, at vi skal gå lidt i gang. Og det, jeg går i gang med, det er at stå først og fremmest en lille smule AFK, tror jeg. Eller også så, ja, vi skal have skaffet de der name tags også. Jeg ved ikke, hvad jeg går i gang med. Det kan også være, jeg går i gang med lidt hernede. I kan i hvert fald få at se lige om lidt, hvad det er, vi er gået i gang med. Jeg er lige hurtigt løbet over til MetaBiome, og jeg har fået... Eller jeg ved ikke... Hvad kan man sige? Jeg har i mellemtiden mellem episoderne, så har jeg fået sat den her op. Det er godt nok... Jeg tror, det er Mathias Danmark, som har lavet selve slimefarmen. Men jeg har fået lavet det her storage noget, sådan så at de flyver op og lander i de her kister her. Så lad os lige få se, hvor mange der kommer. Der er ikke kommet særlig mange. Jeg tror ikke, der er særlig mange, der har været herover og stå AFK eller noget. Men jeg har selv været herover og stå AFK i lidt tid. Det vil sige et kvarter faktisk. Og ja, mens jeg var derover, så fik jeg godt og vel en stack. Wow, der kommer også lige 16 nu. Well, det går forholdsvis hurtigt, ja. Skal vi lige se, om vi kan få nogen på video. Jeg tror lige, der har været hvad kan man sige? Der har nok lige været en tur. Den har nok lige taget en tur. Der er nemlig en minecart, der kører rundt ned under gulvet. Og den skal altså nå fra sådan... Den kører zigzag, eller hvad man kan sige. Hele vejen over til det andet hjørne. Wow, der er et hul. Shit, du godt, jeg ikke faldt derned. Men jeg har ikke fede forning, så... Yes. Og så skal den altså også køre hele vejen tilbage. Så ja. Den skal køre lidt. Jeg tror, det tager et par minutter, for at den kommer over igen. Så så ja, det tager lidt tid. Jeg ved ikke, om jeg har vist så meget herover i Mesa egentlig. Jeg tror, jeg har vist Mathias Danmarks PvP. Halløjsa. Okay, den er godt nok lidt hævet. Yep, meget hævet. Huh. Yes. Men ja, der er i hvert fald en masse ting. Jeg har tænkt mig at vise det der vandhalløjsa deroppe lige om lidt, fordi der er nemlig noget ret spændende. Oh, der kommer det. Der kommer slimes. Woohoo. Okay, der kommer faktisk ret mange. Hvor mange kom der lige der? 37, mand. Shit. Den er faktisk rimelig efficient. Vi har kun lige været her et par minutter. Så ja, det er jo fedt, at den virker så godt nu. Og ja, nu har vi da rigeligt med slimes, eller så. Men jeg har lagt mærke til, at den kun virker, når man er bisse af den. What, hvordan kan den så virke så godt? Det forstår jeg ikke helt. Men af en eller anden grund, så virkede den kun. Jeg troede kun, den virkede, mens man var alene. Altså som den eneste inde på serveren. Jeg ville egentlig gerne have vist den her, men... Jeg har ikke rigtig noget træ, så lige før vi skal gå ned og skaffe noget træ. Hvor er de tætteste træer? Der er nogen lige herovre. Skal vi lige hurtigt hoppe derovre og tage nogen? Det tror jeg lige hurtigt, vi gør. Det kan vi godt lige gøre. Kan vi nu også ramme helt derovre? Ja, så nogenlunde. Vi skal lige hurtigt have noget træ, og så skal vi prøve den. Fordi den er faktisk meget sjov. Jeg er ikke så god til den igen, men den er sjov nok. Så den tænker jeg lige... Åh, det er bare helt godt. Okay, vi må heller lige hurtigt smidt hurtigt tilbage herovre. Kan vi ramme? Kan vi ramme? Kan vi ramme? Shit. Nå. Okay, det er ikke fordi, det er så svært igen at komme herop. Faktisk skal vi ikke engang herovre, fordi den starter jo herovre, gør den ikke? Det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet den før. Jeg ved, at sidst så startede den op på bjerget, men jeg kan se, at de har fået lavet lidt mere på den. Eller hvad? Okay, skal vi lige prøve at hoppe derned? Shit. Okay. Nej, der var et crafting table. Så kunne jeg lige hurtigt have lavet en båd, nemlig. Sådan der.
Nej, okay, please. Sådan der. Okay, vi prøver lige hurtigt. Det her, det skal prøves. Hvor starter man henne? Åh, man kører i ring. I see, I see. Well, skal vi så ikke lige prøve den? Okay. Okay, det er virkelig ikke særlig godt, det her. Huh. Okay, jeg tror bare lige, vi laver vores eget crafting table meget hurtigt. Det kan vi sagtens lige gøre. Og så prøver vi nemlig, fordi jeg har ikke prøvet det sådan før. Så jeg tænkte lidt, at det kunne være meget sjovt at prøve på en video. Så nu prøver vi. Jeg tror, man skal den her vej. Jeg er ret sikker på det. Jeg ved det faktisk ikke, hvis jeg skal være helt ærlig. No. Okay, det her det er sværere, end jeg troede. Er det her overhovedet meningen? Sker der overhovedet noget? Ja, der sker noget. Jeg tror... Lol, hvad sker der? Vi går opad. Yep, vi går opad. Vi er oppe. GG. Well, lad os prøve. Okay, uhu. Lad os se, om vi kan gøre det her. Er I klar? Hvorfor kommer det her? Whoop. Yes. Det kunne vi godt. Okay, det her det er meget sjovt. Ej, okay. Kan vi ikke lige komme ind igen? Ind i kampen igen. Yes, sådan der. Okay. Well, så skal vi lige prøve det her. Okay, dum. Intens musik put in here. Okay, skal man under broen eller sådan noget nu? Det tror jeg, man skal. Det kan man ikke rigtig. Så ved jeg ikke helt, hvad de havde tænkt sig. Well, jeg tror, at vi skal smutte videre til projektet. Jens. GG. Well, jeg tror, vi skal smutte videre med projektet. Nu har vi rendt rundt herovre i lidt tid. Men det... skal vi lige tjekke slimeboards, mens vi har sejlet deroppe? Det kunne jo være, der lige var kommet en stack eller sådan noget. Det kunne være rimelig sindssygt. Okay, og whoop. Yes. Vi har ikke særlig meget... vi har ikke særlig meget HP. Okay, er I klar? Wow, det var... det var lidt trist egentlig. Jeg tror, vi løber tilbage til basen, og så laver vi lidt videre på projektet. Eller ikke lidt videre, vi er ikke begyndt endnu. Men lad os lave lidt på det projekt, som jeg havde snakket om. Det er planen. Vi er nu tilbage i basen, og sådan der. Jeg har fået lavet lidt, som I kan se her, jeg har fået lavet lidt af gangen her indtil. Jeg kører sådan et hvidt, blåt tema, tænker jeg. Og så nogle sea lanterns, noget stone slab, noget stone brick indover, noget polished diorite, og så selvfølgelig blue stained clay. Jeg synes egentlig, det ser fedt nok ud. Også det her blå sea lanterns her, det synes jeg passer rigtig godt ind i... Rolig. Sådan der. I den her farve her, det kan jeg rigtig godt lide. Som sagt, eller ikke som sagt, men i hvert fald, jeg regner med, at I kan gætte jer til, at der også skal være blå her. Jeg ved dog ikke, hvordan det her rum, det skal se ud endnu. Det her, det er bare lige midlertid til at komme op med. Men i hvert fald, rummet, det skal jeg til at designe, og jeg ved ikke, hvordan. Så jeg går igennem nogle designs, jeg prøver mig lidt frem, og så ser vi, hvad jeg kommer op med. Det er planen. Jeg er kommet lidt videre på det her projekt her, og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kan lægge mærke til noget her, men jeg har fået udvidet lidt af den her barke, sådan blev lidt højere og sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det har jeg i hvert fald. Og jeg har fået lavet rigtig meget på det testroom nedenunder. Det vil jeg gerne vise jer nu. Jeg prøver lige hurtigt at gøre ned, fordi, jeg har gjort det lidt større. Jeg har fået sat nogle af dem op. Jeg har fået sat skilte i stedet for item frames, så det ikke skulle lagge helst. Så skal jeg egentlig bare have udvidet det her.
sådan så at det bliver rigtig smukt at kigge på. Så ja, det er det planen. Som I kan se, så har jeg fået lavet det her lidt, og jeg har også tænkt mig at lave et loft, og jeg har tænkt mig at lave vægge her også, og så udvide den ellers bare hele vejen herover til. Så det er planen for ja, resten af videoen. Og så tænker jeg, at vi lige laver det der pixelart halløjsa, så jeg skal have skaffet noget uld til det. Eller clay, jeg ved det ikke. Og så vender jeg ellers bare tilbage. Så ja, vi ses lige om lidt. Der er sket en lille fejl med nogle af klippene. Der er gået 2 klip i vasken, fordi at min mikrofon, den fuckede lidt op, så der kom noget baggrundsstøj og sådan noget. Og irriterende. Det var bare irriterende lyden, så jeg blev nødt til at skrotte den. Nu dør jeg nu, Kasper. Men jeg ved godt, hvad problemet var. Det var fordi, at wow. Well, det var fordi, at på en blue snowboard, så så er der 3 profiler, og jeg havde skiftet profil, sådan så at den var over på en anden en, hvilket gjorde, at der kom baggrundsstøj og sådan noget. Men der er lige noget, jeg vil vise jer, fordi jeg er kommet lidt videre. De klip, som jeg blev nødt til at skrotte, der har jeg simpelthen fået lavet det her. Som I kan se, så er der kommet en anden sektion på her med vægge og gulvet, og der er simpelthen også kommet det her med furnaces. Så det er lidt ærgerligt, at I blev nødt til at gå glip af det. Men det er i hvert fald, hvad vi har fået lavet. Nu hvor vi mangler lidt, og den er lidt kortere på grund af det, så tænker jeg, at vi kan gå i gang med noget andet. Og jeg har lidt en plan om, hvad vi skal have lavet. Jeg vil gerne lave nogle crafting tables rundt omkring. Og jeg har prøvet mig lidt frem. Jeg synes, crafting tables, de ser dumt ud, hvis de bare er i gulvet, eller de sidder et eller andet mærkeligt sted. Så derfor så har jeg tænkt mig at lave nogle hemmelige crafting tables steder, hvor de popper ud. Mærkeligt steder. For eksempel her. Lige her, der kunne godt komme et crafting table ud. Eller der. Sådan alle mulige mærkelige steder. Op ad gulvet. Over i hjørnerne. Der kan komme crafting tables ud ved at trykke på nogle knapper og sådan noget. Så det skal vi have lavet. Jeg regner ikke med at lave alle sammen. Men nu må vi se, hvor meget vi får nået at lave. Og så vender jeg tilbage, fordi jeg tør nemlig ikke at lave redstone på cam. Fordi jeg bliver nødt til at kigge på tutorials og sådan noget imens. Så ja, lad os gå i gang. Lol. Bum bum, jeg har fået sat nogle crafting tables op hernede, eller faktisk kun 2. Og det er faktisk ret smart. Jeg har ikke fået sat nogen op her dog. Hvilket jeg har planer om i næste episode. Men jeg har simpelthen fået sat 2 knapper op her, som I kan se. Når man trykker på den ene af dem, bum, der kommer crafting tables op. Man trykker på den igen, den går væk. Trykker på den anden, der kommer også crafting tables op. Trykker for slukker på den der igen. Det er sådan lige meget, hvad for en man trykker på. Hov. Sådan der. Så det er jo skidesmart. Det er dejligt. Det er nice. Jeg kan godt lide den måde, de kommer op på. Så det er jo super. Men jeg regner med at stoppe episoden for i dag, fordi jeg har jeg har knoklet meget. Jeg har fået lavet hele det her rum på, hvad er det, 2 dage. Det er altså det er altså ret meget arbejde. Så ja, jeg må hellere til at afslutte den her episode og sige tak, fordi at I har set med. Og det regner. Well, skal vi lige hoppe herover og sige farvel? Bum bum. Så tusind tak, fordi at I har set med i den her episode. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste episode. Eller i det hele taget min næste video. Det er lidt trist at stå her i regnen. Men kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.